Og så er det velkommen til Biltest med Allan og Mads. I dag skal vi teste Hyundai Genesis med en 300 hestekræfter stærk motor. Vi ser den her ved forhandleren, hvor den stod klar til os. Sort og brutal. Prøv at se en bagende. Den er virkelig veldesignet, den her bil. Og det er en stor bil, næsten 5 meter lang. Den får jo også en opdateret version, der kom i 2013, hvor den har fået lidt flere hestekræfter. Hele 347 hestekræfter har den nye opdaterede version. Den har også en anden front, der ligner de øvrige modelprogrammet fra Hyundai på det tidspunkt. Set fra denne her vinkel er der ikke forskel på de to versioner, den opdaterede version fra 2013 og så den oprindelige model fra 2010 til 2012. Det er midterkonsollen på den gamle version her, det er der, de virkelig har lagt noget arbejde i at opdatere den med analog instrumenter. Så er vi ude i Hyundai Genesis med en 3,8 liters motor og over 300 hestekræfter. Efter sigende skulle den gå 0-100 på cirka 6 sekunder, og den er vi nu ude i. Hvad så? Fortæl lidt styretøj. Der er langt mere plads, den her i hvert fald, her på bagsiden. Styretøjet er meget tungt. Jeg tror, der er et eller andet med... Med styretøjet? Ja. Flot blå instrumentering, som ikke er computer, men analog instrumentering. Hyundai Genesis Coupé er jo en baghjulstrukken sportsvogn, sportscoupé. Så man skal være lidt forsigtig med speederen. I ser i dag, hvor det er sådan lidt... Ved du hvad? Den har den samme lugt som din. Den er udsat. Vil du lugte det? Hvad for en lugt har min bil? Det er automatgear. 6-trins gearkasse. Eller 6-trins automatisk gearkasse. Hvad det kæmpe huller, det der. Der skal du i hvert fald passe meget på med speederen nu, når vi kører her. Det kommer fuldstændig mudret til. Nå, den her vil du slet ikke kunne håndtage. Sindssygt. Du smilte rigtig meget lige der. Var du sindssyg. Så har vi også testen af gummiet. Den er faktisk udmærket. Ja, det er. Lidt gammeldags handskerum i forhold til de nye, der er dybe og åbner. Hvad skal man sige, ligesom indad, så er det en Genesis. Meget småt. Så har vi instrumentering, klimaanlæg. Hvad er det? Er det til nøgle? Nej, fordi det er en nøglefri funktion. Nøglerne er her. Jo, det er sgu da til nøglen. Det var jo lige nu. Nå, nu vil den ikke ud, tror jeg. Nej, det ved jeg ikke rigtigt. Har du set, Tyva? Der på gassen. På gassen, så slår den jo fra, fordi den er så voldsom, den kan slet ikke håndtere. Nej, og det er noget med, at de siger, at der er et eller andet sted, man kan slå det der system fra, så den bliver lidt sjovere. Fordi det griber med det samme ind og overtager doseringen af kræfterne i bilen. Der er USB-opladning her i handskerummet, USB iPod og så videre, tilslutningsmuligheder og opladningsmuligheder. Blød lyd, ikke? Man kan bare høre den der lyd. Sådan ligesom en brummende færge, der bare er uhyggelig hurtig. Prøv at give den lidt af det der, hvor den siger sådan, den der gode lyd. Hvad gjorde han? Han kørte også og kiggede. Ja, men det er da klart. Det er ikke en bil, du ser så tit, den her Genesis.
som jo er Hyundai's luksusmærke. Ja. Stort i... Hjulene skal helt klart afbalanceres, så jeg kan mærke, at der er et eller andet, der, ja, der er sådan... Vibration. Ja. Lidt ligesom i Cabriolet. Hvor den også. Ja, helt vildt. Ej, nu er det vildt. Han er ude med riven efter min i dag. Ej, hvor er det fedt. Er der sindssygt, det rykker, mand. Ja. Ja, det gør det. Det er sjovt, det her. Og det skal det være i det. Slider vi lige rundt i svinget? Det gør vi så ikke. Åh, det lyder bare godt, det der. Ja, det gør det. Det hedder med, man. Ej, det gør også godt. Det gør det. Så hvad med det tunge styretøj? Det er fucking lige meget. Det skal jo skide godt. Den skal lige... Okay, afbalancering, men stadigvæk. Den skal afbalancere. Og det går op til 280 km i timen. Jeg tror. Den har en topfart på 270. Ja, jeg tror også, at den her, den er bygget rigtig godt. Altså, det er sådan en, du kan have dagligt i mange år. Ja. Og du har en unikt udseende sportscoupé. Ja. Med en meget, meget kraftig motor. Altså. Og den koster trods alt kun 6.300 i grøn ejerafgift. Om året? Ja. Det er ikke sindssygt jo, i forhold til den over 300 hestes motor. På 3,8 liter, det er en 3,8 liters motor. Det er ikke alt det andet med turbo og pis og 1,0 motor, der yder 200 heste og lyder som en kat, der er blevet trådt på halen. Infinity, har du set det? Ja. Infinity musikanlæg. Ja, men det behøver vi ikke at høre, fordi det lyder helvede til i de her videoer. Med masser af det. Det er en lidt sjov placering af, hvad hedder det, elruder. Begge sider, også betjening af elspejl i førersiden. Det er også sådan på døren, sådan skråt. Det er lidt spøjst. Se, det er motor. Ja, det gør det. Tårnstiver. Kan jeg se, hvor stor den er? Ja, det er godt. Ja. Blokken går helt dernede her. Prøv at se, kaliberen er... Jamen, det hele er afstemt til fart, ikke? Ja, det kan jo godt ligne, som vi ser her. Det her, det er jo ikke en cabriolet, det er bare en coupé. Og det virker, som om der er et eller andet her. Hov! Hvorfor går du bare ind i bilen? Fordi jeg skal da køre den. Den er da for fed. Jeg skal da også prøve den. Nej, det skal du da ikke. Du skal ikke køre. Nå. Allan er helt i hopla. Vi kører videre. Automatgearkassen er rigtig lækker bløde skift. Ja. Selvom den kun er 6-trins. Ja, den kører rigtig godt. Og gode kopholdere med en god højde på. Er det her total luksus? Ej, man kan bare mærke kræfterne. Hvor er det vildt. Ja. Nå, okay, det er en maskine, der er bygget til... Prøv at høre, den her, ikke? Den her. Og man sidder virkelig. Ja, det sidder. Man virkelig. Er du gal, mand? Ja, du ser. Og så er den bare... Den oser bare luksus. Jamen, jeg er... Det er gejst, du. Sindssygt, mand. Jeg synes stadig, det er lidt underligt, at man ikke kan få det der op i displayet, som jeg ved. Og så virker det også lidt mærkeligt, det der. Fordi der burde jo være et eller andet infotainment, eller info-halløj. Men når man så lukker lidt op for den 3,8 liters motor. Ej, men du, det her, det er helt vildt. Altså, man kan virkelig den der amerikanske... Altså... Mm. Det skal du stadigvæk. Det skal du ikke ud og prøve, for helvede. Jeg vil prøve den. Kom bare tage det her. Det tror jeg slet ikke. Jeg vil ligge og køre gaderæs med det hele. Og så skulle den bare lige have en ordentlig omgang af pussefætter af en professionel klargøring. Den her, den har stået længe. Til salg?
Ja. Det var den fede. Ja, du tænker i forhold til duften og sådan? Ja, den er... den er lækker. Spørg om den har været... Ej, stop. Man skider med det ved at forsinke nu. Ja, du skal lige slå den der Fox & Co-tog til, fordi det er nummer 1 ting. Kunne du lige mærke det? Ja, jeg gjorde ikke noget hårdt. Ja. Det her, det er farligt. Ja. Men det er en cruiser, det her. Ja, men det kan også godt bruges til lidt sjov. Ja, ja. Skal vi prøve at få 200 på motorvejen? Nej, det skal vi. Det skal vi ikke. Der var en knap, der hed off herovre. Jeg har fundet off-knappen til det der system, så den ikke laver det der antiskrid. Nå, det skal du ikke gøre. Jeg tror, det er meget godt, at du har den på. Det kan vi i hvert fald få testet nu. Ej, det skulle da holde bremsen ude og skifte. Er du ikke vant til at køre automatgear? Nej. Åh, oh, nej. Ja, nu står den op. Jeg kan virkelig godt lide det der automatgear. Nå, okay, fordi der er mange i dag automatgear, så skal det være 7-trin. Nej, det her, det er... Okay. Undskyld, jeg ved det. Man kan også se displayet der, den arbejder med det der antispil. Ja, det er sindssygt, mand. Den er underholdende at køre i. Kan jeg allerede mærke bare, hvordan man lagde for land. Ja, det er det. Den kører også som en ny bil. Den skulle lige have afbalanceret og dæk og... Jo, men det er jo... Nej. Lad os stå på, der er bare kameraer her. Jeg har ikke gjort noget. Nej, men det kører 60. Men prøv at se her, det er derfor, jeg faktisk har valgt RC-Z. Det var på grund af, det er godt nok en flot bagende, dobbeltudstød. Men, der er altså ikke meget plads her. I handskerummet opdager vi hele stillenummer og motorsæden, eller motorpladen, der burde være monteret. Det er sådan skåret ud i metal. Det virker mærkeligt. Det må vi have en forklaring på. Hvad tænker du umiddelbart, eller? At den har været skadet? Det tænker jeg, at den har været skadet.